Nå. Ja. Meget, meget tydeligt. Og jeg har set her, det er for blot. Det viser, der er skrevet. Det kan jo ikke tydeligt se. Det er lilla, ikke? Det her, ikke? Altså, man maler med retten. Det er ikke mere højere og mand. Jeg skal bruge den for... Ja, okay. Det og så laver vi et, som vi plejer her på institutionen. Så det her skal kun være en tegning, vi laver? Nej. Nå, det skal være et mave, ikke? Før det. Vi har to, vi har... En skærm, ikke? Nå, klart. Det er det, jeg gør. Det er sjovt. Ja, det er det. Så skulle du måske tage det. Skal jeg sætte på et ude farve? Ja. Bare hængeligt med det. Bare lige inden folk kommer ind i måde værkstedet arbejder på. Ja. Blikket er ikke korrekt, selvfølgelig. Nej, og næsen spids er ikke med. Er du sikker på, at læsen er langt nok? Det du gjorde mest før. Fandt du et punkt før, hvor jeg sad og kiggede? Ja, jeg skal lige se på din nummer. I tiden. Ja. Det er det, jeg mener. Det er det, der er det. Ja, det vil du ikke have. Så må jeg prøve at dække det. Men nu skal jeg også have baggrunden lidt tættere. Så må jeg. Hvorfor det? Jeg tror ikke, jeg synes... Eller så... Lidt mere. Bygger mig et eller andet 79.000. Det er det, jeg ikke tænker sig at betale. Spønder på dig, så tager den folk sådan i hovedet. Hvorfor modeller, når de står? Inden de skal fotograferes, står de sådan derude. Jeg siger hele tiden, at Mette, altså, at du skal tænke på maleriet frem for yndighed.
Men prøv lige at flytte det igen. Prøv at op, så det ikke ligner en hare. Så har du også Lisa. Ja, ja. Så har du det der. Du kan lege den sjove sætter, som bliver. Så ved Lisa. Jeg må ikke skælde ud, når andre der ved. Her, der er mørk. Der er mørk. Du skal ikke sige, at de skal sige en snak sammen. Vi har sagt snak sammen, vi har ikke sagt ord. Ja, gå helt herned. Mm. Ja, 1, 2, 3. Ja, men det er fordi, når hun sidder og smiler, så bliver den der anderledes, ikke? Og jeg synes, det er meget pænt, hun smiler, ikke? Nej. Synes du ikke? Nej. Smiler ikke. Ja, 2, 3. Ja. Ja. Og så her, den har du lagt, ligesom kurven gjorde det. Alexander. Udmærket, som jeg gør. Nu kan jeg så godt tage over. Nu gør jeg ikke noget. Lisbeth, hvor er du henne? Jeg står lige her. Jeg har 16 folk på. Der er ingen kæft, der kan ikke. Der lidt i vejen, men det er der jo ikke nok at sige til. Du skal lige have hånden derind foran mig. Ja. Sådan der, ikke? Sådan der. Sådan der. Ja. Og så skal du have håret lidt tilbage. Og så skal du stå sådan med hovedet. Og så går hun, så går du ud i gang. Nu går du bare i gang. Sig, at jeg skal komme herned til mor.
gør det jo ikke af sig selv. Hvordan skal man lave close-up? Nå ja, det var godt. Så. Når hun står der. Ligner der lidt. Hvis vi nu lavede en lille seance omkring, at du ligesom fotograferede hende, og så gik du hen og fotograferede tegningen. Ja. Jeg tror, det er det samme. Sæt noget af og bruge det. Ja. Ja, du står lige nede i stillingen. Giv stillingen lige stillingen. Mm-hmm. Ja. Og så skal den op. Du har fået meget spredt ben sammen lidt. Sådan, ja. Og så, men altså det, altså det, som vi sædvanligvis gør, når vi forbereder en stilling til et af de store kompositioner, det er det. Dels fotograferer jeg modellen, og dels tegner vi modellen. Og som regel den medarbejder, der skal starte på lærredet, er den, der tegner op. Tegner billedet, eller tegner hende op, så den ligesom kender hende. Så den tegner hende summarisk op, så hun ligesom har en fornemmelse, eller medarbejderen har en fornemmelse af stillingen. Og så behøver den ikke være så detaljeret. Så er det, vi producerer en dias og en sort eller et farvepapirbillede. Og så tegner vi op efter dias og maler færdig efter farvepapirbillede. Sådan foregår det næsten hver eneste gang. Så vi går i detalje, når vi kommer på? Ja, vi går ikke i detalje, før vi skal ind på lærredet og se dragten i sin enkelhed. Altså det er jo nødvendigt, når vi skal male den, at vi går i detaljer, ja, som vi kan se på billedet der. Mm-hmm. Det her billede, det er ligesom om, at afstandene, de er lige store. Ja, der mangler noget spænding. Altså der mangler, at vi simpelthen har noget mere. Altså vi klumper for eksempel helt klump her, og så leder vi det her, så den står åben, ikke? Og det her, det er sådan set også udmærket, men det skal nogle steder, skal der være noget mere. Vi har ansat en floridanikamaler, som altså kan sit håndværk, og hun møder, og så skal hun i gang, og så har hun forberedt lidt hjemmefra, efter det hun plejer at sidde og lave inde på fabrikken. De der blomster. Ja, men altså det. Det jeg forklarer, det er, at mor Line, min svigerdatter, en hel del, som model har jo meget hendes portrætter, hun er også i dragte, som du kan se til flere steder på de her billeder, som er, de skal med på decembristerne, og så skal de med på Vejle Kunstmuseum. Men altså, som fremgangsmåden er, at vi maler lighed jo. Så ved vi, hvornår vi er færdige. Ikke? Og det der, det ligner vel udmærket. Og så maler vi forskellige slags. Så lader vi stå, som det er. Og så laver vi andre billeder med mindre flader og større farvevariation. Her typer bare, han er noget mere detaljeret. Det er en, jeg sig selv har. Ikke en medarbejder. Og den har vi så brugt som oplæg til videnskabsmændene. Ja, det bliver snart 54. Ja, vi skal først være færdige i marts. Okay. Vi er flyttet ud. Det bliver jo så. Ja, der er 3 måneder. Du står der. I medarbejder hende der. Vi skulle have haft støft af i mandags. Hun kom fra Tyskland.
fordi hun skulle støbe selv. Ja. Så kom hun bare for at fortælle. Jeg kan ikke. Så. Det var irriterende. Ja, det var irriterende, for mandagen skulle stolatøren komme. Ja. De her portrætter, ja, det er ikke alt andet sammen. Måske lige velløb, eller lige gennemarbejde, men det er stort set, det er helheden, det handler om. Ja. Det er 6-7 uger. Ja. Men hun er ikke mand. Nej, hun tager en af hjælp, mand. Ja. Meget bundfarve, det skal ikke bruges. Den er bundfarve. Men hvis du prøver to, den her, så den også er klar til kære, når hun kommer. Ja. Og så er også din kjole. Ja. Og så er du skal lære, så skal du ud og tage lidt praktisk arbejde også. Og det kan jeg lige vise dig, hvad på vej. Jeg går lige ud med og siger farvel til medarbejderen. Ja. Det ser ud her. Og fortæller, hvad hun skal lave på mandag. Ja, det er simpelthen. Vi har holdt lidt op her til jul her. Vi plejer jo at få pyntet potter og så videre sådan til jul af gartneren. Men det har vi jo ikke råd til mere nu, efter staten har røvrendt mig i forbindelse med det der Christiansborg-projekt for næsten 4 millioner. Så nu må vi jo gøre det selv. Og det er sgu lidt ærgerligt, ikke altså? Men ja, det er der jo ikke noget at gøre ved.